Her har vi så den ged, jeg skød på videoen. Den lagde mere eller mindre lige bagved, og jeg har skudt derfor. Det er svært at fortælle, men hvorfor de sten der så hele vejen hernede. Og så om bag de træer her. Men her ligger han. Så god træning.